iSmart D-Tech, og jeg er lige ude på marken for at vise jer, hvordan man bruger den her applikation. Over i tandhjulet, der har jeg mine settings, så der har jeg valgt det rigtige koordinatsystem, og det er ITS 89, det er den udstrakte zone 32 for Sjælland. Og jeg har sat mine initialer, mit navn og mine initialer, og jeg har valgt, at jeg gerne vil have originalt foto savet, og jeg vil have stemplet selve projektnavnet på billedet, og sådan ser forsiden ud. Og bemærk hernede, der kan du se, hvilken matrikelnummer du er på. Den er online, simpelthen via internettet. Og jeg har været inde på mit projekt og valgt matrikelnummer 6L. Hvis jeg trykkede på Magic Tool, hvis jeg ikke havde lavet det her projekt allerede, så ville Magic Tool fortælle mig, hvilken by og hvilken matrikelnummer jeg var på. Det har jeg allerede gjort. Jeg har sat et lille flueben ud for det rigtige matrikelnummer. Og jeg har et fund her, som jeg har gjort simuleret. Og jeg siger, take a foto. Og så klikker jeg på motivet, tager et billede. Og nu er det jo klar til at bruge vores zoom tool. Nu kan du stille den sådan her, som du synes, du vil have den. Og så siger jeg use foto. Og nu har jeg så de forskellige ting, der bliver stemplet på, og jeg kan supplere med en tekst og skrive, som jeg vil. Romer. Sådan. Så kommer der til at stå romer på billedet. Jeg kunne også have scrollet ved at trykke på plusknappen, og så kommer der hernede forskellige ting, du kan sætte ind som predefined tekst, mønt, fibula og så videre. Nu vælger vi mønt, og så står der mønt dernede. Den starter altid med billede nummer 1 og dine initialer og arbejder så videre. Heroppe har du kategorierne, det er dine waypoints, og jeg vælger bare at køre den udateret. Hvis jeg kendte dateringen, så kunne jeg sige category, og så kan jeg vælge stenalder, bronzealder, jernalder. Og det kan du selv definere inde under waypoints. Der er 9 forskellige farver. Lad os sige, at den er udateret. Og så siger jeg save. Jeg kunne lige have sendt et billede til lodsejeren, eller en mail til lodsejeren med billederne. Men jeg siger save. Og nu kan jeg allerede nu gå ind på map og fotos, og så se, at der er 14 filer på den her matrikel. Og der har jeg spredningskortet. Og X, det er så det sted, hvor den her mønt er fundet. De andre er nogle andre spredninger. Og hvis jeg klikker på en af dem for at se, hvad det var for noget, så vil jeg få billedet heroppe, der kunne vise jer. Det er det fund op med de koordinater. Og der kan du også gøre det, at du siger view foto, så får du dem alle sammen. Eller du kan gå herned på listen, og så kan du arbejde med billederne her. Så kan du sige select, og sige, at det var fund nummer 12 og nummer 11, og den vil jeg gerne downloade, og så downloader du dem. Eller du kan sende mail, og siger done, back, og du har også her en eksport symbol, og der kan du så lave et pdf over dit spredningsbillede på Google Map. Jeg prøver lige at tage et nyt billede. Klikker på billedet, så er det skarpt. Og så kan jeg zoome det. Så siger jeg use. Så kan jeg også combine, hvis jeg vil have bagsiden af mønten. Ser vi der. Bum. Klikker billede. Zoom. Use. Og nu har jeg begge sider af billedet. Eller begge sider af mønten. Og med de forskellige ting, der er stemplet på. Og det kan jeg save. Og nu har jeg så 15 filer taget på mit spredningsbillede. Og der vil så se, at den her hernede, den går igen 2 gange. Det var iSmart D-Tech. Den har en masse funktioner, du kan kombinere efter dit eget valg på kryds og på tværs. Nu siger vi, at du har gået sammen med din makker. Så vil jeg lægge den her.
har vi en anden telefon, og jeg har logget ind også med det samme e-mail. Og der vil du så se, at da jeg startede hernede, var der 13 filer, og så talte den op til 15, og nu er den synkroniseret. Og det vil sige, så får jeg det billede frem der, og nu kan jeg så klikke på den her, så vil jeg se det fund, jeg har gjort med den telefon. Det kan jeg nu se med den anden. Det vil sige, I 2 eller flere, der kan arbejde sammen på en afsøgning, og I kan samarbejde på den måde. I vil også få jeres Excel-akt og skrevet ud, hvor hver sine fund er registreret med via initialer. Hej Smart G-Tech.